Her vil jeg så vise, hvordan man installerer Molbox, VirtualBox. Her er nogle instruktioner, først og fremmest med nogle links, som peger mod pakker, som man skal downloade. Så den første, det er den her, VirtualBox, og der skal man så vælge, hvad man vil køre her, enten Windows for eksempel, eller Mac. Man skal så downloade den her, og så de næste to filer her, som I kan se på adressen. Og der skal I være opmærksom på, at den her er 2 GB, så den vil nok tage et godt stykke tid. Okay. Jeg har så allerede downloadet de filer, så den ikke skal se og vente på det. Og de ligger så her. Og det første, man så skal gøre ifølge instruktionerne, det er så at installere selve VirtualBox, og det her er så en Mac, og der har jeg så downloadet den her DMG-fil. Så det starter vi med. Godt, så jeg skal dobbeltklikke her. Det vil så se lidt anderledes ud på Windows, men det er sådan set det samme. Princip, Continue. Der skal jeg så lige vente lidt, indtil den er klar. Og videre. Install. Så skal den have mit password. Godt, så er den klar. Det næste, jeg så skal gøre, det er at installere en extension. Nu skal jeg se, hvis det her virkede rigtigt, så skulle de her ikoner gerne se sådan her ud. Og det er så extension pack, jeg skal installere også. Nu skal jeg så lige scrolle ned, sådan at jeg kan trykke her. Så er det også gjort. Det næste, jeg så skal gøre, det er at dobbeltklikke på det her, den her fil, der hedder Molbox OVA. Det skal jeg så importere. Godt, så blev den endelig færdig. Det skal så se sådan her ud, og så er vi sådan set klar til at starte den ved at trykke herude. Der går lige et stykke tid her. Godt. Og passwordet her er science. Godt. Og der kan I så se, der ligger alle de programpakker, som vi har lagt på her. Der er så nogle få, der ligger oven i hinanden, så hvis man højreklikker, sådan her, der kan I så se de forskellige programmer. Ganske kort, jeg viser lige to. Der er for eksempel et program, som ligner
Chemdraw en lille smule, hvor man kan gå ind og tegne molekyler. Sådan her for eksempel. Lad os bare sætte klorin her. Ja, det er den ene ting. Nej, den vil ikke gemme. Og så den anden her, det er et... hvor har jeg mit molekylebilleder? Her. Et program, der hedder Molkalk, eller Molecular Calculator. Som lige tager et stykke tid. Godt. Og det er så et program, hvor du kan bygge tredimensionelle molekyler i stedet for. Og du kan også udregne nogle sjove ting, som for eksempel her. Så vi går til Calculate. Så for eksempel her, man kan gå ind og udregne, hvor polart molekylet er. Her, så for eksempel her, blå betyder positiv, rødt negativt. Man kan gå ind her og få ladningerne på atomerne, og man kan endda vise dipolmomentet her. Der er også orbitaler, molekyleorbitaler. For eksempel det her. Og det var ikke den, jeg ville klikke på. Den her. Hvor der så er vibrationer. Godt. Den sidste ting er så en lidt mere avanceret molekylebygger, som dog ikke har så mange egenskaber, man kan udregne. Men det er en lidt mere kraftfuld molekylebygger for eksempel. Til sidst skal jeg så lige vise jer, hvordan man kommer ud af det her program. Så den letteste måde er sådan set at gå op til VirtualBox her, og så simpelthen quit VirtualBox. Og der kommer så nogle ting, man kan vælge her. Save the machine state betyder sådan set, at hvis du vælger det her, og det er den, jeg vil anbefale, så gemmer computeren måden, din desktop her ser ud på. Så for eksempel vinduet, der er åben her, vil så være åben, når du åbner for maskinen igen. Så det er sådan set den mest sikreste måde at gemme det her på. Så hvis jeg klikker OK her, så gemmer den tilstanden. Og så er du ude af programmet.